Jeg synes, at vores første halvleg var udmærket. Jeg synes ikke, vi skal være bagud ved pausen, og synes, at vi har bolden meget. Det er selvfølgelig ikke så farligt, vi bliver så tit, men havde OK styr og kontrol på kampen, synes jeg egentlig. Indkasserer et dumt mål, synes jeg. Jeg tror, at Lyngby synes, det var et godt mål. Men sådan er det jo gerne i fodbold. Og så anden halvleg var jeg skuffet over. Altså, jeg synes, vi begynder at spille længere og længere fra hinanden og bryde ud af vores organisation og spiller meget enkeltvis i stedet for at holde lidt fast. Og Lyngby kom også med et stærkt hold og gjorde det godt, men jeg synes stadigvæk, at vi burde i anden halvleg have haft bedre styr på vores organisation og burde også være dygtigere med bolden. Vi har den meget, men kræver ikke det store og indkasserer også et par chancer. Så nej, jeg er ikke helt tilfreds i dag. Kan du sætte et ord på vores nye mand, Blas Riveros? Han startede inden, spiller 65 minutter i dag. Jamen, han gjorde det sådan set som forventet. Altså, han er dygtig i egenskaber og dygtig i sin omgang med bolden. Og han har nogle rigtig gode færdigheder, som han gør brug af i nogle situationer. Og så kan man også godt se, at han ikke er vant til at spille med os. Og indimellem også har problemer med at finde ud af de aftaler, som vi har også forsvarsmæssigt. Og det er klart, sådan er det jo. Altså, kommer et nyt sted hen, og han kan ikke lige læne sig op på nogle andre rent sprogmæssigt. Det skal han også lige have lært lidt. Så alt i alt fint, men jeg vil sige, at vi så gode ting fra ham, og vi så selvfølgelig også nogle ting, som der kan vi godt se, at vi har en arbejde foran os, og det er jo også derfor, han er her. Ja. Så det er for, at vi kan arbejde med at få ham ind i den rigtige kontekst og få ham til at spille i gode relationer med de andre. Det virker som om, han også var lidt påpasselig. Altså, han stillede sig ikke så langt frem, når vi byggede op og sådan noget. Var det aftalt, eller var det bare ham, der viste det der lidt andet? Ja, nej. Altså, nu spiller vi et andet system i dag, end vi også plejer. Altså, vi plejer jo at spille med wingbacks, ikke? Og det gjorde vi så ikke i dag. Der spillede vi et andet system, som vi prøvede også af i dag. Så jeg synes, at han virker en lille smule tøvende, som du også siger også i sit spil. Og det er klart, at han er ikke inde i et flow med de andre. Han er ikke inde i et flow på holdet. Så derfor, det skal han lige vende sig til. Han skal lige vende sig til, hvornår er det, jeg kan tillade mig at gå med frem, og hvor tidligt, og alle de her ting her, som er vigtige, når man spiller fodbold, ikke? Det er at spille i takt med de andre. Men vi ser også nogle gange, hvor han virkelig kommer i raid, især højt fra med bolden. Er det en af hans spidskompetencer? Ja, han har en god acceleration, og han er også dygtig til at skifte tempo. Også med bolden, og han holder den tæt på fødderne, og så har han jo god indlæg, og det så vi også i dag, fint indlæg. Så det var fint, og det er jo selvfølgelig noget, vi skal sørge for, at han kan få lov til at komme frem til og spille op til sin styrke, og det er jo derfor, vi har hentet ind med hans kompetence selvfølgelig.